Kære sportsfolk, kære spejdere, kære ledere og frivillige, hjertelig velkommen til Ungdomsfondens prisuddeling. Det føles rigtig godt at stå her i aften. Og jeg er jo i fornemt selskab med stjernerne i Allerøds Ungdom. I er nemlig hver især opnået fantastisk resultat i 2015. Men i aften glæder vi os ikke bare over jeres resultater og indsats. Vi glæder os også over, at vi i kommunen har et helt specielt arrangement som dette. Allerød Ungdomsfonds prisuddeling har eksisteret i mange år. Og det er et symbol på et stærkt foreningsliv, vi har her i kommunen. Derfor er jeg stolt over, at vi igen i aften bærer en af Allerøds stolte traditioner videre. Det aktive foreningsliv, vi har i byen, engagerer tusindvis af borgere. Så Allerød er i sandhed en rigtig foreningskommune. Vores forening er privilegeret med mange dygtige og engagerede ledere og frivillige. I skal derfor have en stor tak for det vigtige arbejde, I gør hver dag. Uden jer vil vi ikke kunne bryste os af at have et godt foreningsliv. For det er ikke mindst jer, der motiverer og støtter, når det går godt, og når det går knap så godt. Tak for jeres kæmpe store indsats. Men i aften, der handler det jo først og fremmest om jer, der er til stede her. I aften uddeler vi en masse priser. Priser, som markerer hårdt arbejde, og det ved I alt om. Så til alle jer aktive, vil jeg gerne sige, godt gået. Men inden vi går i gang for alvor, vil jeg endnu en gang byde jer velkommen. Jeg håber, vi får en fest i aften sammen. Jeg skal ikke sige mere nu. I stedet skal jeg byde velkommen til aftens gæstetalere. Det er Poul Møller Hansen og Torben Olsen. Skal vi lige give dem en hånd? Det er altid svært at skal finde ud af, når der skal uddeles priser til spejder og ting og sager. Men den spejderleder, der nu skal have en minilederpris, er en, ja, man kan nærmest sige, han er flasket op med at være spejder. Ikke alene er hans forældre har været spejderleder, det har hans bedste forældre også. Han er så et aktiv fra, jeg kan godt nævne det første Lillerød, vi skal over til, og han er en af dem, som virkelig går forrest, når det skal gøre noget. Jamen, man tager altså lige på et kursus i at tænde bål. Jamen, så siger I, hvad er at tænde bål? Det kan alle enhver, der gør. Jamen, man tager på et bålkursus for at lære at tænde bål på en ny måde, selvfølgelig. Han er også en af dem, der sørger for at have IT oppe og køre i spejderregiet. Det er meget vigtigt for os, at vi har nogle gode hjemmesider, så folk kan komme ind og se, hvad er. Og vi har en hel masse ting. Så derfor vil jeg gerne se Mads Østergaard komme herop. Vi kan lige sige, at den næste, vi skal have, er en af de der rigtige frivillige, som er gået ind og taget sig en lederpost, fordi han godt kunne se, at de havde brug for min hjælp. Det er en af dem, der har stået i baggrunden, hvis kone har været spejder i rigtig mange år, og synes, at det var nok en god idé, at jeg begyndte at hjælpe lidt til, for ellers så jeg hende aldrig alligevel. Men han kan ikke rigtig være her i aften, og alligevel er han her, fordi han er faktisk på arbejde i aften. Kæmpe! Så er der nok mange af jer, der kender ham. Det er vores kære voldhusbetjent.
han har gjort det at gå ind og taget mange af de der sådan små, sjove opgaver, som man kan sige. Også med at tage med børnene at gøre, men også at tage opgaverne, som er dem, der ligger bagved, altså sørger for, at alle de danske spejderkorps her i Nordsjælland kan komme en tur i zoologisk have en gang om året. Eller sørge for, at der er nogen, der sørger for at holde hytten, som det danske spejderkorps har over på den anden side, Gildersloven, sådan så der også kan ske nogle aktiviteter derovre, og det vil jeg gerne til at takke for. Årets modtager af vindelærerprisen inden for idrætten har trods sin unge alder været hjælpetræner og senere træner i sin klub i en række år. Der er gennem årene gjort en stor indsats som den dygtige, idérige hjælpetræner for U8, U10, U12 og som fast træner for klubbens yngste, nemlig U8. Samtidig med er hun træner klubbens U12D. To gange ugentligt sammen med far Thomas. Drengene er dygtige, og det ses tydeligt, at drengene er meget glade for Amalie, og at hun har et godt tag på dem. Amalie hjælper gerne med til diverse arrangementer, som klubben afholder for børn og unge, som for eksempel den årlige håndboldskole. Amalie er altid klar til at hjælpe, hvis en træner er forhindret, eller der mangler en dommer til en kamp. Amalie er altid klar til at stille op, når klubben har brug for det. Amalie er fremragende til at sætte noget i gang med børn, uanset om det er håndbold, fri dans eller sang, når der bare skal hygges. Hun er med sin imødekommende personlighed meget vellidt af alle. Amalie har gennemgået en fin udvikling og er i dag meget respekteret blandt forældre og spillere for sine evner som træner. Amalie Reimann har skilt sig ud og går forrest. Hun har derfor fortjent minilederprisen. Og allerede håndboldklubber taknemmelig for hendes indsats, og håber, hun vil fortsætte det gode arbejde i klubben i mange år. Tillykke med det. Lederprisen for spejderne går også til en rigtig, rigtig aktiv leder. Hun kan desværre heller ikke være her i aften, fordi hun har noget, så mærkeligt, som taget ferie. Det kan man da ikke som spejder. Eller kan man? Jeg synes, det er rigtig fornuftigt, hun har taget sig en tur ud i verden. Vi skal tage det, Cecilie Langhals, det drejer sig om. Hun har virkelig gjort en masse ting for Panatone. Hun har nemlig sørget for, at vi er en virkelig aktiv leder, der prøver og har et rigtig godt tag på børnene og få gruppen til at hænge sammen, hvor hun også er et af de tre, som de har delt op, som jeg siger, der er gruppeledere. Det vil sige, at de er tre personer, som ligesom har delt ansvaret lidt imellem sig. Og da hun ikke kan være her i aften, så har jeg allieret mig med en af de andre gruppeledere der kommer op og modtager prisen på hendes vegne. Vores lederpris går til en leder, der i mere end 20 år har været leder i sin klub, og som fortsat finder på nye tiltag, der inddrages i træningen og undervisningen af klubbens medlemmer, og sørger for, at klubbens øvrige trænere er med på de gode nye tiltag. Årets prismodtager har stor betydning for klubbens succes med at fastholde teenagere. Dette sker gennem nye tiltag og aktiviteter, som bevarer og styrker denne gruppes interesse og lyst til at fortsætte. Årets prismodtager møder altid op ved ridestævner og hjælper deltagerne fra klubben før, under og efter deltagelse i stævner. Carina Simonsen er til stor støtte og hjælp for alle ryttere, der stiller op til ridestævner, og det er lige fra begynderen til den mere rutinerede rytter. Alle hjælpes med alt lige fra klargøring af hest og undervisning lige op til konkurrencen. Carina Simonsen er med sin ridning og horsemanship et stort forbillede for Studsborgs Rideklubs medlemmer, og det er altid hesten i første række og på dens præmisser. Jeg skal bede Carina Simonsen, Studsborg Rideklub, om at komme her for at modtage lederprisen. Ja. Det er rent faktisk sådan, at vi har en ekstra lederpris i år.
Og derfor vil jeg gerne lige byde jer med ind i en lille video her. Er der liv igennem? Ja, det ved jeg jo godt, men det ved de unge jo ikke rigtigt, fordi det er jo det at sige til, det er jo en af de der, der er rigtig tricky i det der. Ja, jeg har hørt det efter en time. Det. Lederpris, det er jo det, man giver til en, der har gjort mere end en mindeleder. Tom Olesen har gennem de sidste 47 år været en aktiv del af børne- og ungdomsarbejdet i Allerød Kommune. Torben kommer ud af en familie, hvor hans mor var KFUK-spejder, og hans far var FDF'er. Derfor var spejdervejen en naturlig rute at tage for ham. Så efter sommerferien samme år starter Torben som spejder hos KFUM-spejderne her i Blovstrød. Det bliver for Torben starten på hele hans spejderliv. Sidenhen flytter Torben til KFUM-spejderne i Lynge. Igennem mange år er Torben tilknyttet spejderenheden, først som en del af enheden og sidenhen som leder. Da allerede spejder-tamburkorps starter i 1973, er det en selvfølge for Torben, at det skal han være en del af. Torben starter med at spille bækkenet og sidenhen stortrummen. Begge Torbens søstre spiller og deltager sammen med ham i korpset, hvor hans far i årrække var en formand. Torben er en ildsjæl. Når han er del af noget, så giver han sig 100%. Og han er delegeret til alt, at tingene bliver gjort på den bedste måde. Derfor vælger Torben naturligvis at blive medlem af Tambokorpsets forretningsudvalg, deltager aktivt i planlægningen af turnéer, både indlands og udenlands. Og der går heller ikke mange år, før han bliver instruktør for slagtøjsgruppen, både hjemme i korpset, men også på landsdækkende kurser og stævner. Torben er medlem af Tambokorpset i næsten 30 år. Torben er en person, man kan regne med. Han er en ildsjæl. Støtter 100% op omkring det frivillige arbejde i Allerød. Jeg vil bare sige kæmpe, kæmpe tusind tak til dig, Torben. Jeg håber, du bliver rigtig, rigtig overrasket. Fordi det var det, der var meningen med det her. Du har virkelig fortjent det. Vil I være med til at give mig en rigtig stor hånd? Offside, nu kan jeg huske det. Det er hvis, at man spiller til en, der er bare rigtig fjern. Når man kunne have valgt en, der er meget tættere, så kommer der offside. Ikke man er ude for banen. Ja. Når man er ikke med i kampen. I kan regne ud, at det er fodbold, vi starter med. Og det er Allerød Fodboldklub, og det er piger U11. Og nu ved jeg godt, der er flere, fordi der er rigtig, rigtig mange piger i de her. De er fantastisk i Allerød Fodboldklub til at lave talenter derude. Men det er, de er blevet sjællandsmester, og det er de blevet for anden år i træk. Og jeg skal se Emilie Nørgaard, Mille Møller Pedersen, Victoria Fusager, Rosa Møller, Naja Døsing, Marie Bøhme Fredskov, Julie Vilstrup Skjødt, Mathilde Mikkelsen, Ida Ellegaard, Julie Pedersen, Lea Winter Nørhold, Laura Eriksen, Karoline Andersen, Emma D. Knudsen, Josefine Hoff Jessen, Ida Hebing, Katinka Lützen, Nicoline Rath Nielsen og trænerne Danny Schødt og Jens Ebbesen. Godt. Tillykke. Tillykke. Tillykke.
Det var jo en ordentlig masse piger. Det var rigtig, rigtig dejligt. Anden år træk. Det er jo fantastisk flot. Og vi bliver i pige. Og det er stadig U11, men det er så fordi, at der er jo flere forskellige hold her. Og det her hold, de blev sjællandsmester i 8-mands fodbold i efteråret 2015. Og det er Silke Bergmann Dyr, Sofie Blom, Josefine Hoff Jessen, Katinka Banke, Carla Victoria Schulz, Linnea Møller Madsen, Signe Tinger, Kirstine Tønder Krav, Jessica Johansen, Gabriella Chambers, Mia Sens Jessen, Nicoline Pedersen, Julie Millington, Sofia Possil Lyna, Mathilde Sundgaard Bjørnmann og træner Leif Johansen. Så vi bliver i pigeafdelingen i Allerød Fodboldklub. Og nu skal vi se U15 piger. Og det er holdet blev sjællandsmester. Og de sidste fem, jeg nævner, de blev også sjællandsmester indendørs fodbold for U15. Så det er jo helt vildt imponerende. Jeg skal se Cirkeline Forsmark, Signe Hansen, Sofie Arlet, Mathilde Nørgaard, Nana Jørgensen, Kirsa Møller, Karoline Møller, Karoline Let Pedersen, Juliane Sønderby, Mathilde Marot, så går jeg over til de fem, som også blev sjællandsmester indendørs, Natasha Heksner, Camilla Kajve, Amalie Skødt, Sara Sandau, Mathilde Højbjerg. Og vi skal også se trænerne, og det er Jim Kajve og Jakob Heksner. Tillykke. Det er stadig Allerød Fodboldklub, og det er stadig piger, og nu er det U12. Og det er sjællandsmester i 8-mands fodbold, og det er Ditte Bjerregaard Andresen, Ida Heppen, Josefine Pass, Katinka Lützen, Maria Nord, Mia Blaumann, Nicoline Ragt Nielsen, Sille Jørgensen, Sofie Rytter Nørgaard, Ida Nordin og Ella Strut. Træner Peter Nord, Michael Vestergaard og Ulrik Lützen. Så er det stadigvæk fodbold, og det er U15 piger. Og det er holdet blev sjællandsmester i 8-mands fodbold. Og det er Victoria Hansen, Laura Blomholt, Pernille Christensen, Nana Jørgensen, Natasha Heksner, Kirsa Müller, Stine Hansen, Natasha Kiorski, og det kan godt være, jeg udtaler dem som Kirsa, jeg håber, at jeg... Emma Fulk, Liv Amundsen, Frederikke Andersen og Niki Rabar, træner Svend Hansen. Oh.
sæt. Hvad mener du? Det ved jeg ikke. Jeg tror, man kan spille 4 eller 2. Ja. Jeg har spillet badminton før, men jeg kan bare ikke helt huske. Det er så badminton, vi kommer til. Og jeg nævner alle badmintonmesterne her i en række, og I kommer bare op, ligesom I så fodboldpigerne gjorde før. Og vi starter med Victoria Lehmann, landsmester i damesingle U13A og Danmarksmester damedouble U13A. Så er der Anna Okholm Jebsen, landsmester i damedouble U13C og sjællandsmester i damedouble U13B. Line Broen Mærholdt, landsmester i damedouble U17M og Danmarksmester i damedouble U17M. Anne Sofie Nielsen, Danmarksmester i damedouble U9. Martin Jæger, Danmarksmester i mixdouble U13M. Clara Lerdrup Baholdi, Danmarksmester damesingle og mixdouble U13C. Sebastian Olsen, sjællandsmester i herresingle U11D. Emilie Gilsær Pedersen, sjællandsmester i damedouble U13B. Træner Jette Bøjer, Arno Niemann, Kian Andersen, Anne Nielsen. De har ikke, men det er godt, I har. Tillykke. Jeg tænker på sådan en ting, hvor der står nogle tal inde i midten, og så siger man, hvilket tal vælger du så? Det er sådan, man folder, og så skriver man tal og farve måske, og så kan man, så spørger man så, hvad vælger du for en farve, og så skal man så, hvis det er blå, ja. B, L, O, og B, B, O, L. Nej, forkert. Det var rigtig første gang. Man kan sige, det er gymnastik, men det er tennis, og det er allerede tennisklub. Og det er sjællandsmesterne i tennis holdturnering U14B-række. Jeg skal se Christian Tang, Andreas Leander Jensen, Louis Stormark, Jonathan Sørensen, Tobias Frium Johøj, Victor Fritz Rasmussen, træner Philip Diraj, og træner Hivar Samimi. Overhovedet. Hvad er det? Det gør jeg også. Et eller andet dobbelt noget. Jeg ved det ikke. Jeg tænker måske noget badminton eller tennis. Nej, det er shipning. Ja, vi er kommet til shipning. Vi skal se Lillerød Roadkeeping Team. Og her der skal vi se sjællandsmesteren i begynderrække under 11. Og det er Andrea Brandt, Asta Petersen, Emily Sierenfeldt, og vi skal se sjællandsmester i international række 12-14. Det er Anna Maj Søgaard, det er Karoline Ebbelstrup, Emma Bauer Faberud og Mille Fode. Så kan vi se sjællandsmester i international plus 15. Det er Emilie Lykke, Laura Francis, Natalia Nielsen, Simone Stjernekilde, Sif Fing, Arbjørn Nielsen, og sidstnævnte er også blevet Danmarksmester i Senior Master. Så skal vi se Amalie Præstholm, og vi skal se Karoline Ager, Charlotte Salefti, Di Mugadel, Laura Vigit og Mille Hillingsrøg.
Og de er blevet europamester for dobbelt Dutch Pair Speed. Så skal vi se Anna Sørensen, Louise Francis, Mathilde Helbo Larsen, Marie Broen Mærholdt, og de har vundet sølv ved europamesterskabet dobbelt Dutch Pair Speed. Marie Broen Mærholdt er samtidig også DM i juniormester og i europamester, der blev hun fik en sølv og guld i individuel single rope freestyle. Så skal vi også se trænerne, og det er Anne-Marie Præstholm, Emilie Jørgensen, Mia Mønster, og så står de sidste allerede heroppe, og det er Simone Stjernekilde og Laura Francis. Ordentlig hold. Jeg tænker lidt, at jeg skal finde nogle poster. Kan I huske det? Gymnahopsesa. Gymnahopsesa? Nej, faktisk ikke. Nej. Så løber han og sløb lige. Ja, og tak. Så er vi kommet til Allerød Orienteringsklub, og vi skal se Oscar Brummer Jensen. Han er dansk mester i mellemdistance, sjællandsmester i natløb og sjællandsmester i langdistance. Så skal vi se sjællandsmester i natløb, og det er Thijs Munkel fra H14. Så skal vi se Lasse F. Tamdom, sjællandsmester i langdistance. Og så skal vi se Andreas Dug Jørgensen, sjællandsmester i langdistance. Træner, det er Linnea Eriksen, Andreas Dug Jørgensen og Jesper D. Jensen. Velkommen til jer. Det er sommerfugl. Ja, men det er et eller andet med gøj i luften, tror jeg. Nej, det er sommerfugl. På engelsk. Nå jo. Ha! Igen. Og det er sådan en ting, man har på til fine fester. Ja. Tror jeg. Ja, hvor man skal gøre et eller andet som en sommerfugl. I vandet eller noget? Nå, det der butterfly et eller andet i vandet. Ja, vi er kommet til svømning, og det er Sigmar Svind Allerød. Og her er der også rigtig, rigtig mange fantastiske mesterskaber. Og vi tager dem en efter en. Dansk årgangmester i 100 meter bryst, Julie Krog Bruse. To gange dansk årgangsmester i 4x200 meter medley. Dansk mester for hold i årgangssvømmer, sjællandsmester i 400 meter medley, Anton Boring Andersen. To gange dansk årgangsmester i 4x200 meter medley. Dansk mester for hold og for årgangssvømmer, Emil Henriksen. Sjællandsmester i 4x200 meter fri og dansk mester for hold i årgangssvømmerne, Julie Stampe. Sjællandsmester i 4x200 meter fri plus 4x100 meter fri og dansk mester for hold i årgangssvømmer, Mille Gråsbøl. Sjællandsmester i 4x100 meter fri, Josefine Kruse. Dansk mester for hold og årgangssvømmer, Christian K. Jensen. Sjællandsmester i 50 meter fri, 50 meter fly og 50 meter ryg, Magnus Jacobsen. Sjællandsmester i 800 meter fri, 4x200 meter fri, 4x100 meter fri, 4x50 meter medley og 4x50 meter fri. Dansk mester i 4x100 meter fri og 4x200 meter fri. Og Dennis Open vinder i 400 fri, Maj Hovedsen. Sjællandsmester i 4x200 meter fri, Stephanie Hansen. Sjællandsmester i 4x100 meter fri, dansk mester i 100, 4x100 meter fri, Julie Schmidt. Sjællandsmester i 4x100 meter fri, 4x200 meter fri, 4x100 meter medley
dansk mester i 800 fri og 4x100 meter fri og 4x200 meter fri, Marina Heller Hansen. Sjællandsmester i 4x200 meter fri og 4x100 meter fri, Andreas Borg Heltborg. Sjællandsmester i 4x100 meter medley og 4x50 meter medley, Katarina Nogorosko. Jeg prøver så godt, du kan. Sjællandsmester 4x50 meter fri og dansk mester 4x100 meter fri, Anne Husegaard Hansen. Dansk mester i 400 meter fri, dansk Open-vinder i 400 meter fri, Mads Lesner. Træner Charles Subiani Rovani og Charles Junior Subiani og Lars Madsen. Hold op. Tillykke. Tillykke. Og vi bliver svømning. For nu skal vi have fat i Sigma Swim Allerød Handicap. Og det er sjællandsmester i 50 meter bryst og i 200 meter fri. Og det er Oliver Ruk Nielsen. Sjællandsmester i 50 meter bryst, 100 meter bryst, 50 meter fly, 100 meter medley og 200 meter medley. Dansk mester i 50 meter bryst, 100 meter bryst, 50 meter fly. Og Danish Open vinder i 50 meter bryst og 100 meter bryst, Markus Munkholm. Sjællandsmester i 100 meter bryst, 50 meter fri og 50 meter fly og 100 meter medley, Cecilie Philip Bær. Sjællandsmester i 50 meter bryst, 100 meter bryst, 50 meter fri, 100 meter fri, 200 meter fri, 50 ryg, 100 meter ryg, 200 meter medley. Og Danmarks mester i 50 meter bryst, 100 meter bryst, 50 meter fri, 100 meter fri, 200 meter fri, 50 meter ryg, 100 meter ryg og 200 meter medley, Eva Rosted. Sjællandsmester i 100 meter medley, 200 meter medley, Danmarksmester i 200 meter medley og Special Olympic World Games vinder i 4x100 meter fri, Marie Husfeldt Henriksen. Og så skal vi også se træner Peter Bent. Så skal vi til Sigma Swim Allerød se triathlon. Og der har vi dansk mester for hold, Peter Gellack, Tobias Stavngård, Emilie Preister, Valdemar Solok, Asbjørn Sparre, Kirstin Blak Petersen og Ulrik Blak Petersen. Clara Røge Petersen, træner Johnny Petreus. Sjællandsmester i ridebanespring, og det er Cecilie Schack Lort og hendes træner Marie Kirk Andersen. Aldrig hørt om hende. Nej, ikke rigtig sådan. Jeg har hørt om hende før. Hun er en håndboldspiller. Hun har jeg hørt om. Ikke mig. Hvad laver hun? Jeg kan ikke huske, at jeg bare har hørt om hende i fjernsynet.
Så er det blåstrupeleverne, og vi starter med en lang stræk her. Sølv på 5.000 meter EM for junior. Bronze på 3.000 meter EM for junior. Bronze på EM cross for juniorhold. Nordisk mester på 3.000 for juniorhold. Dansk mester på 1.500 meter for senior. Dansk mester på 5.000 meter for senior. Dansk mester stafet cross for seniorhold. Dansk mester for 10 km seniorhold. Dansk mester i cross landevej turnering for seniorhold. Dansk mester for 800 meter junior. Dansk mester på 3.000 meter forhindring for junior. Dansk mester i 4x400 meter for juniorhold. Dansk mester i kort cross for junior. Dansk mester i kort cross for juniorhold. Dansk mester i langcross for juniorhold. Dansk mester i langcross for juniorhold. Dansk mester for 10 km juniorhold. Dansk mester i cross landevej juniorturnering for junior. Dansk mester i cross. Der står sammen igen. Dansk rekord for junior på 3.000 meter. Og dansk rekord for junior på 5.000 meter. Og dansk rekord på junior for 3.000 meter forhindring. Anna Emilie Møller. Så har vi en, der deltog i juniorlandsholdet ved VM i cross. Bronze ved EM i cross for juniorhold. Nordisk mester i cross for juniorhold. Dansk mester i stafet cross for seniorhold. Dansk mester i 10 km for seniorhold. Dansk mester i cross landevej turnering for seniorhold. Dansk mester i 4x400 meter for juniorhold. Dansk mester i kort cross for juniorhold. Dansk mester i langcross for juniorhold. Dansk mester i 10 km for juniorhold. Dansk mester i cross landevej turnering for juniorhold. Østdansk mester på 800 meter for junior. Og Østdansk mester for 3.000 meter forhindring for junior. Louise Rode. Så har vi dansk mester på 4x400 meter for juniorhold, dansk mester i kort cross for juniorhold, dansk mester i lang cross for juniorhold og dansk mester i cross landevej for juniorhold, Caroline Hardis. Dansk mester i 10 km for juniorhold og dansk mester i cross landevej for turneringen for juniorhold, Tenna Stærk. Dansk mester i 10 km for hold, piger 16-17 år, og dansk mester i cross-turnering for juniorhold, Freja Villerup Hansen. Dansk mester i 10 km for hold, piger 16-17 år, dansk mester i cross-landevej-turnering juniorhold, Sara Brun Nielsen. Dansk mester for 10 km for hold piger 16-17 og dansk mester i cross landevej turneringen for juniorhold, Laura Schulz. Østdansk mester på 1000 meter piger, 11 år, Mathilde Mikkelsen. Så er dansk mester i 400 meter indendørs drenge 16-17, Østdansk mester i 200 meter indendørs drenge 16-17 og Østdansk mester 800 meter indendørs drenge 16-17. Andiano Marlet. Allerede Idrætsjurens ungdomslederpris. Af indstillingen fra Studsborg Rideklub fremgår det, at Maria Dam og Marie Saksager altid er klar til at stille op, når der er brug for deres hjælp. De hjælper deres kammerater og de yngste ryttere til stævnerne. De viderebliver gode råd og idéer til deltagerne i de årlige ride- og træningslejre.
Til alle stævnerne i rideklubben og øvrige bredde arrangementer stiller de altid op og speaker, assisterer dommerne osv. De giver høj prioritet til fællesskabet. De udviser samtidig altid stor horsemanship og lader hensynet til hesten komme før alt andet. De er gode rollemodeller for alle medlemmer i Studsborg Rideklub. Jeg skal bede Marie Dam komme herop og modtage prisen. Marie Saksager har desværre måttet med lavbo i aften, og hvem kommer og modtager prisen fra hende? Team Allerød og Allerød Idrætsunions Talentpris 2016. Orienteringsløberen Lasse Fugtmann Tambrup er modtageren af årets talentpris. Lasse begyndte sin karriere, da han som 10-årig gik i skolefritidsordningen. Her stiftede han for første gang bekendtskab med sin sportsgren, da Allerød Orienteringsklub indbød interesserede børn til at prøve kræfter med orienteringsløb. Det stod hurtigt klart, at han var et helt specielt talent, og det førte hurtigt til, at han markerede sig flot inden for orienteringssporten. I 2013 blev Lasse årets ungdomsløber. I 2014 blev det til flere medaljer ved SM og DM, og her deltog han også i ungdoms-EM. I 2015 blev han blandt andet sjællandsmester i langdistancer og siden udtaget til juniorlandsholdet som en af de yngste. Han er også en del af Talent Center Sjælland. I 2016 løber han efter DM i sprintdistancen, og det helt store mål er at komme på holdet til junior-VM i juli måned. At være med på dette niveau kræver dedikation og meget træning hver dag, både styrketræning og løb, og flere rejser kræver mere økonomi. I Team Allerød håber man, at de 10.000 kroner følger med årets talentpris, kan være med til at gøre en forskel for talentet på vej mod spændende mål. Det er en fornøjelse at kunne overrække Team Allerøds talentpris 2016 til Lars Fugtmann. Du bedes om at komme her og modtage den. Jeg kan sige, at udover blomst og pokal, så får Lasse en tjek på 10.000 kroner. Ah, skal han ikke lige have et ekstra hånd her? Altså. Så siger vi tak for hjælpen til Team Allerød og til Poul Møller Hansen. Det var aftens allersidste pris, men aftenen er jo ikke helt slut endnu. Fordi jeg har nu fornøjelsen af at byde velkommen til intet mindre end vores sindssyge dygtige Lillerød Revy, som har forberedt noget helt specielt til i aften. Forhåbentlig, at det ikke er mig, der er yndlingsofferet, som det plejer at være. Vil I gerne byde Lillerød Ryen velkommen. De skære blindhjerne, de skal jo tages et sted fra. Hov! Hov så! Sådan! Ja, kommer du svand? Kom så, Svend. Ja, ja. Fart på. Så er vi klar. Ja. Oh. Nej, det var hyggeligt. Ja. Nå. Man er gået hen og blevet 100 år og har lidt mavesår og gebis og hjerteflimmer. Ja, så er det godt at være to, fordi det er tryghed i og hjælp til alle små problemer. Det er det, ja. Skal vi tømme vores dummi poser sammen?
vi har ingen gør det så godt som dig, min ven. Jeg har lært mig selv at klemme væsen sammen. Kål har altid været det livret, kære Svendor. Og jeg siger ikke så godt, om det er stort eller småt. Men når vægten er flot, kan han blive lidt træt. Skal vi tømme vores domikoser sammen? Jamen husk nu på at holde posen tæt. Kan du huske, da kommunen kom forbi hver morgen ved klokken 10 med mad og piskefly? Åh ja, der var der tid til snak og kaffe. Ja, det var sidste år. Nu får vi sgu vakuumpakket føde. Skal vi varme den forlorene hammersanden? Den har verdens smag af eller af fisk. Og den spreder ikke magen fuld og gammel. Men til gengæld er den heller ikke frisk. Åh, jeg drømmer om gris og desserter med is. Du får ikke en fisk, slå blot drømmen i to. Skal vi kløjs i den forlorte hav og sammen? Den kan holde sig i 100 år endnu. Nej, nu skal vi passe på med al den rock. Ja, lad os sige fuck til den slags hverdagsfiler. Skide være med sidesår og dårlig mad. Det vands og hente hår. Vores der og gamle herre Morider. Skal vi holde os i nuller mænde sammen? Ja, der er mange af dem her i vores hjem. Vi får fra kommunen sparer på regeringsrammen. Der er så mange, at man godt kan smage dem. Flere og flere fylder rundt, og lidt skidt er jo sundt. Det er os ældre for ondt at blive mindst 100 år. Lad os tømme alle rødsvis hjerter sammen. Og vær dem, der falder, men aldrig helt forgår. Aldrig helt. Kom så. Ja. Så kører vi. Hej på dere! Vi kommer fra Norge! Åh, det gjør vi! Og jeg hedder Ingeborg! Og jeg hedder... Bård! Ja. Og vi jobber begge for Erna Solberg! Ja, det er statsministeren vår! Og vi er her på en hemmelig mission! Og det kan du fortelle om, Bård? Ja, det betyder ganske kort at vi kommer her for å overtage landet deres! Ja, det blir kjempekoselig. Men det visste de måske ikke. Nei, de forstår ikke dutt av hva vi taler om. Nei, men det skal jeg forklare dere. Det er faktisk oss, det eier det hele. Å, det hele? Ja, for eksempel da har vi jo en Rema-tusen her. Ja. Og en Rema-tusen der ved Sønderhallen. Ja, den kaller vi så Rema-tusen og en. Ja. Og Rema 1000, den er nå større enn Netto. Ja, men tror ni at det er tilfeldig? Da tror jeg altså kjempefeil. Kjempefeil? Det er oss, det eier snart alt. Ja, den gamle fabrikken, ja, Kims, Odense Matipan, alle sammen eier av Norge. Ja, og til jul, når jeg spiser rødkål, ja. Bove, norsk eier. Norsk eier? Ja. Ja, det hele på 40-70-tallet, den gang da Anker Jørgensen, han var statsministeren der. Og ja, han hit Poulsen... Poul Nilsen? Poul Nilsen, ja, han var energiminister. Ja.
Da lyder vi dere. Ja, da tog vi røven på dere. Vi fik nemlig øjen. Ja, og vi fik 2 nye episoden av Fleksnes. Ja. Og starten på en statsbankerøtt. Ja, men altså, I er så dumme i Danmark. Fatter ingenting, altså. Ingenting. Og på TV? Altså, det er på TV, der har I de der... Nej, jeg skal først sige, at vi har ingenting i Danmark, altså. Ingenting? I Norge, der har vi så mye. Der er så mye i Norge. Ta nu for eksempel Henrik Ibsen. Ja? Og hvad har dere i Danmark? J.P. Scholz. Amen, altså, vi giver. Det danske språk, det er så grimt. Fuck dig, Ingebjørg. Jamen, fuck dig, bort. Og på TV, på dansk TV, der findes hele tiden programmer med mennesker, der står og laver mat hele tiden. Hæ? Og hvis det ikke er de programmer, så er det de andre programmer. Hvad hedder de der? Og hvad er det værd? Amen, kære danskerne. Ni har jo ingenting, der er noget værd. Og det I har, det ejer vi. Snart da bliver Danmark indorsk mak. Ja, og så er det adjø, adjø til lørdagskylling. Så etter vi alle myseost. Ja, ja visst. Ja, og når det sker, der har vi mange, vi skal takke for en kæmpe indsats. Og ja, Sissel Kyrkjebø. Sissel Kyrkjebø, ja. Men hun er flink. Tænk, både at bo i Danmark og bare gitt med ett i skolle. Ja, men det må være tøft. På samme tid, altså. Og på samme tid, ja. Så har vi jo Aqualine. Aqualine, ja. Ja, men hun er Annas favorittspionjente. Vi har installeret hende ut i Kattehalen. Ja, i slott og i Kattehalen, i Øksenholmen, Kolmen. Ja. Ja. Men så har vi den største af dem alle. Som sånne sportsfolk som jeg vil synes, tykkes om. Åh, Ståle Solbakken. Ståle Solbakken. Ja, men han er konge. Han vet hvordan man gjør mål. Ja, han gjør på mål. Mål! Ja, men altså, dronning Margrethe H.C. Andersen Stalin. Ludvig Holberg, Polle for Snæve, Gunnar Nyhansen. Karin Bliksen, Peter Smeichel, Jochen Johansen. Can you hear me? Vi har slått dem alle sammen. Vi har slått dem. Der findes altså en by i Danmark, hvor der ikke er en Rema 1000. Ah, by og by. Og det er lønge. Ah, de har sådan en lille, sådan en... De har en brus. En bukkebrus? Ja, den må vi ud og sabotere. Ah, det bliver fantastisk altså. Ah, men det bliver så hårdt, bort. Kom så. Så smutter vi. Nu har vi desværre ikke mere på programmet. Jeg vil gerne sige tak til alle jer, der med Tampogram, som startede lidt ud af vind og så videre. Men endnu en gang tak til alle jer, som her i aften har været med til at gøre den her aften til en fantastisk festlig aften i godt selskab. Jeg håber, at jeg ser mange af jer igen til næste år. Vi er jo allerede godt i gang, og det er bare derude at kæmpe hårdt for det. Det glæder vi os til. Tusind tak for ordet, og kør sikkert hjem.